Den der. Ja, vi begynder at tage. Fuck. Spastisk, mand. Prøv at se, jeg er drunk. Jeg er så meget drunk lige nu. Ah. Hvad? Okay. Hvad står der? Shinwich. Der er så irrevolet. Du tager fuld. Jeg tænker, okay, du læser. Okay, jeg læser. Der står her. Hejlen. Juhu! Det står juhu. Du bist angekommen. Ja. Du darfst nicht abholen. Rennen ist erlaubt. Okay, vi læser ikke rennen. Vi går bare. Lad os bare få det. ist ein Tempel wie alles was. Lad os nu bare. Mikkel! Red mig! Vi klub i den afskudsdag. Hvad er der herinde? Jeg tror, jeg gør den her. Patrick, det er en labyrint. Det ved jeg godt, du tager den anden, jeg tog den her. Hvor er du henne? Jeg kan ikke ind i den her dør, der her. Hvad står der her? Vel kluk vej den Artsgang Schutschen. Det er den her vej. Ja, det var den vej, de gik for. Den her vej. Hvorfor? Vent på mig. Den her vej. Ja, den her. Det er ikke den her vej. Jo, det er den. Hvordan ved du det? Fordi den drejer. Jeg lige det her. Vi går bare den her. En i ting, jeg ikke kan sige, men minutter vi har taget lige. Jeg vil godt have. Nå, vi går tilbage. Er vi gået tilbage? Jeg går ud af det der sted. Hvordan vil du Hvis jeg kan finde tilbage. Hvordan vil du Så er jeg fundet tilbage. Der er jeg også. Greb. Måske den der. Hey, der er faktisk noget. Hvad er det? Hvad er noget? En dispenser med pige. Okay, godt det. For jeg ved ikke, hvor vi er. Jeg fatter ikke, hvor vi skal. Og Patrick, man kan ikke undgå at træde på den. Så man skal ikke gøre noget, eller hvad? Så vi kan... Au. Er du gået forkert? Nej, jeg går den rigtige vej. Hvad fanden er du kommet forbi? Prøv at kigge. Prøv at se på min skærm. Hvordan er du kommet forbi? Jeg er bare gået. Pas på dig. Jeg har tømt den ene dispenser. Er vi ude af Winter Lol, Patrick. Ja. Og kig, hvis jeg kaster pilene ind i spind. Så er det gas på. De bliver ved med at sidde der. Sådan der gør man ud af rampen. Ja. Ja, jamen det har jeg. Patrick, du vil ikke kunne lide det næste. Så kan jeg komme. Slow motion nok. Det er noget med lava at gøre. Ja, jeg fik en pil. Nej, det kunne Au. Au. Sådan, Patrick, sætter du ikke i spawn point? Hvordan? Skråstreg spawn point. Nej. Hvad fanden? Brænder du? Jamen, ja, jeg faldt noget i lava. Men jeg døde af. Og Er du ikke det? Men nu? ja. Du brænder ikke noget. Nej! Nu brænder du ikke. Typisk. Nej! Nej, lav. Au! Run like a Nå, boss! hvad er du sej? Run, motherfucker! Hvorfor brænder jeg ikke? Au! Jeg tror bare, du dør. Au, det går ondt. Nej! Men nu! Mere lava. Nej! Altså, du vil ikke kunne lide det næste. Jeg brænder! Mop! Pisse! Hey, Patrick. Jamen, du styrer. Hey, du skal ikke tale. Der var kun lige nok til en. Mikkel. Prøv at kigge, hvad jeg kom forbi. Jeg løb bare og hoppede, og jeg vidste ikke engang, at jeg gik ind og ud. Ind og ud. Og nu. Nej, Patrick. Hvad? Du døde igen. Døde. Screw this fucking shit. Nej, jeg må ikke TP. Det er fordi, at du skrev ikke. Prøv lige TP mig. Mange tak. Hvor er huset?
vi skulle. Minecart. Hey. Mad. Hey, du skal ikke tage alting. Ja. What? Seriøst, der var flere æbler. Wow. Har du kørt de nye lyde i Minecraft, når du kører med det her? Jo. Fuck, det lyder nice. Whee! Hvor er vi på vej hen? Nej, jeg gik ud af bilen. Mikkel! Hvor er jeg på vej hen? Nej! Nej, jeg gik ud af bilen! Hvorfor er der så mange? Jeg har sat en på mig. Nej. Jeg har taget min rød tilbage igen. Yeah, jeg kom fremad! Nej! Hvorfor er der en anden en? Det er jo min gamle. Den gjorde lige sådan, jeg ikke kom ud. Og lige om lidt, det kommer den anden. Sådan. Ja, nu kommer vi fremad. Yeah! Nej! Ligner jeg humper min minecart, som har den bugger. Der er sgu en million minecarts. Gider du ikke stoppe det der? Nu er jeg ved at misset. Altså ikke, du vil gætte, det er en lang vej, du kommer til. Jeg har bare en minecart. Du sidder sgu ikke på noget. Jeg sidder i et minecart over ved sådan en kæmpe... Lol, Patrick, jeg røg hen til den her kæmpe sniff. Jeg kan jo fat. Gider du ikke lige at TP mig igen? Nej. Mikkel, TP mig. Golden apples. Mikkel, du stopper med at tage alle. Hvorfor har du 2 golden apples? Jo, det. Hvad fanden er Det er det? en kode, jeg skulle... Patrick, du hopper videre. Hvorfor? Nu får jeg nu. Gider du ikke TP mig i det mindste? Jeg vil følge. Stop med at tage noget, giv mig noget. Fik du for den? Mikkel, du har golden apples. Ja, jeg har kun 2. Du har 3. Jeg har 2. Er det mere, vi skal gå derop? Ja, det er min, du skal hoppe derop. Værsgo. Au. Men jeg sætter lige cornpoint, før jeg går derop. Der er givet ikke at åbne! Nå, jeg har klammen på mig. Ah, fuck dig! Det gør du det. Patrick. Mikkel, kommer du ikke afsted? Jeg falder ned der. Nok at du åbner døren. Ja, hvordan falder? Golden apples er nyt klar. Mikkel, nu stopper du med at tage alle golden apples. Det er ikke kun dig, der skal have. Jamen, jeg kan ikke gå på det. Hvorfor har jeg en Mikkel, TP mig! Jeg vil dø! Jeg var det Hvad er de golden apples, når du bliver ved med at tage dem bare? Jeg vil have et stykke kød. Nå, du har så mange golden apples, mand. Ja, du får et gold. Hvor mange kød har du? 1 og 2 golden apples. Så har vi det samme. Du hopper først. Der er jo ikke stop. Her er knappen. Jeg håber, at du kan hoppe uden knappen. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge den stige til. Nej! TP mig! TP mig! Det går ondt. Jeg tror, jeg skal TP dig. TP mig! TP mig! Jeg var klar igen. Hvorfor fanden tager jeg ikke skade? Jeg tager ikke skade! Men Patrick, du står også lige her. Nej, jeg gør! Jeg står over på den anden side. Det var TP mig. Jeg er ude på server. Jeg sidder igen på server. Mikkel, jeg så bare nu. Alex, du har fundet en bug. Hey! Så nu er du her. Det er sjovt, det kan være her. Har du sat knappen? Ja. Hvor? Hej Mikkel. Ja, golden apps er en ny knap. What? Patrick, har du taget den? Du har taget golden apples. Der er en. Der var en. Mikkel, tag på mig! Tak. Altså, jeg tror, på mange gange har der var så død TP. Jeg vil lige blive ved med at brænde. Altså, jeg tror, jeg spammer tjenen TP. TP! Det er let, det skal rumme nedad. Okay, nu venter jeg lige her. Med en krone. Lad være. Jeg prøver at slå ud på den. Mikkel, nu stopper Patrick, du. lad være at brænde.
Passer ikke? Ja. Jeg ved godt, det er imod reglerne, men det ved jeg ikke, det er. Nej, Mikkel, du må ikke snyde. Nej, det er ikke Men du må så. godt tage på mig igen. Nå, ja. Jeg gør sådan her, prøv at flytte dig. Hvor fanden har du fået det fra? Vand. Hvor har du fået det fra? Mikkel, har du snydt? Nej, det har jeg i hvert fald ikke. Det var noget. Mikkel! Det er hele... Hvad kan jeg så skade sig for Leo? Jeg nåede ikke. Altså, hvor mange gange er du død? Eller hvor mange gange er du faldet? LOL! Hvad sker der på det der? Passer ikke. Ja. Nu prøver jeg, og jeg lægger alle mine ting i en kiste, okay? Nej. Det gider jeg ikke. Jeg forstod ikke, hvad jeg lige prøver. Det gør det. Må jeg lige få knappen? Nej. Altså ikke? Jeg kommer med knappen, bare rolig. Jeg kommer. Nej, giv mig knappen. Nej, jeg kommer med den. Passer. Altså, spawner mig selv en knap. Nej, så gør jeg det selv. Jeg gør det. Nå, nu har jeg også en knap. Du må ikke snyde. Okay, jeg er død. Altså, jeg kan ikke se det, jeg er også... TP! Nej! Sprungpoint, point. Hvordan bruger man sprungpoint? Det kan du ikke, det er, når du dør. Hvor fanden er du? Hvordan fanden er du kommet herop? Hvordan kom du herop? Kig i tag. Sige. Nej, prøv at kigge op på tag. Der er et hul i tag. What? Jeg hoppede ned i lavet, jeg kan mig ikke snakke kreativt over ud. Hvorfor var der et hul i taget? Det får vi aldrig svar på. Har du ødelagt taget? Nej. Jeg var oppe på taget, ikke? Hvorfor vil den ikke? Ja, jeg er død. Nu lader du mig prøve at prøve, okay? Nej. Gør klar til TP. Passer ikke? Ja. Jeg er nede. Hey! Ja! Det man skal bruge det til. Hjælp mig! Jeg vil dø. Ja! Yes, jeg er i live. Hey, hjælp mig! Ja, nu må vi... Kom så. Kom. Au. Du må altså godt TP mig. Mikkel, TP mig igen. Gå lige væk. Au. Yeah! Nå. Hvad var der i kisten? Golden apple, så en knap. Du kan ikke blive ved med at tage golden apple. Hvor mange har du? Ja, en. Du dør mest, så værsgo. Hvor er knappen han? Du er ikke råd om det her. Må jeg få knappen? Pas at kigge på hinanden inden, hvad der er der. Nej. Giv mig knappen. Nej. Giv mig knappen. Giv Nej, mig jeg kan ikke skubbe knappen. mere. Giv mig knappen. Pas ikke. Gå lige væk. Nej, giv mig knappen. Jeg får så lyst til at slå dig ud over nu. Fint, så gør jeg. Okay, fint, jeg kravler over. Hvor mange gange er du lige død? Jeg vil kravle. Nej! Pas ikke! Gør du dernede? Hvor fanden? Jeg har et lille problem. Han gik sejl, jeg dør! Når du har et stige at leve på. Okay. Skal jeg sprunge? Pas ikke! Kom op! Hvorfor skubber du mig ud over? Jeg slår også mig. Nej, det var jeg! Og jeg er ved at dø! Vi har et lille problem her. At jeg er ved at dø. Altså, Mit liv går ned langsomt. men ikke kom op. Du har heller ikke nogen hjælp mere. Du har heller ikke sko. Hvorfor sko? De går i stykker. Vi har problemer, det klarer vi det. Kan vi ikke bare hoppe over på den? Nej, ja. Altså ikke. Hvorfor må du flyve? Jeg fløj. Jeg kan godt. Jeg kan ikke. Nej, du røg ned igen. Jeg kan ikke. Men jeg dør. Nej. Jo. Nej. Men er vi ikke på adventure mode? Jo, det var på adventure mode. Hvorfor mistede jeg så mine ting? Jeg burde få dem tilbage. Sæt i spawn point. Den er på adventure. Du får det rustning, du havde.
Ja. Det var det eneste rustning, du havde. Men det mest for min gulden appel og min. Okay, fordi du dør ikke, og hele tiden sker der lige for dig. Æbler. Og til mig selv. Jeg er god og kreativ. Ved du hvad, jeg er ikke kreativ. God. Jeg er kreativ! Lad mig bruge med too many items, så lad mig gå ind i kreativ. Det var meningen, vi skulle lave sådan en video. Okay, Patrick. Det hjælper jo ikke det her. Nu prøver jeg. Jeg vil golden thing. Jeg vil have min lykke på mig. Jeg smider den væk, okay. Jeg vil have en lykke. Nu kan jeg ikke brænde. Jeg vil have en... Jeg fangede igen! Det kan jeg godt se. Hvor falder jeg hen? Hvorfor kan jeg ikke brænde? Jeg kan ikke brænde. Jeg kommer ikke til at jobbe, vil. Modstand! Jeg har fået modstand ved ildemodstand. Jeg kan ikke til skade mod ild nu. Jeg ved ikke, hvor jeg har fået det fra. Det var de æbler, jeg gav dig. Lol! Jeg var også sådan nogen. Nice. Det er du pludselig noget godt sådan. Patrick, vi smider dem her væk, okay? Nej, de er gode. Patrick. Kan du mindst ikke bare holde nogen? Nej, smid dem væk, så får du de andre. Så lad nu med få dem. Jeg skal bare lige spise nogle af dem. Okay, Patrick, nu ved jeg, hvor vi skulle have brugt stigen. Og stigen er dernede. Henter du stigen? Nej, det er jeg ikke. Det er hjælp fint. Jeg har på min uge til. Jeg har ikke ødelægget det, det bedste, mand. Mikkel, bare lad være. Jeg skal nok finde en sti herovre. Patrick, du cheater så. Patrick, smid de golden apples væk. Du døde noget. Vi skyder med æbler. Jeg får ud af noget. Ja. Så vil jeg æde det. Hey, hvorfor fik du lov til det? Fik lov til hvad? Endnu en knap. Er det? Yes, already. Rambo! Okay. Nej! Hvad er meningen? Der er 2 senge herovre. Jeg tror, det er save point. Ja, seng. Nej! Nej. Hvorfor ved du det her nu? Det kommer jeg til. Nej, jeg gider ikke ligge i seng. Jeg må ikke engang ligge i seng. Det bliver lige pludselig dag. Nej! Lad os bare gå der. Find af knappen. Hvorfor ødelægger du? Lol, jeg fik døren, da jeg trykkede på knappen. Det er fordi en ødelag. Hey! Fint, så svømmer jeg sgu bare. Patrick, du cheater. Det gør jeg ikke, det er for de der æbler der. Patrick, du cheater. De var 4 minutter. Du nice og hast dig et adventure map. Ni abaniachen. Sabala. Ja, Patrick, du får lov til at læse det her. Det er arabersprog. Jeg tror ikke, jeg tror, det er slutningen. Ja, vi kunne ikke, åbenbart ikke finde noget at klare det uden at snyde. Snyde over til, men så må jeg bare end videoen her. Du er godt bare. Nej, Patrick, jeg ved, hvad du skal ende videoen af. Hvad? Okay, Patrick. Du er i survival, ikke? Ja. Vent derinde. Men hvorfor? Bare blive ved med at være derinde. Jeg vil have en advokat, hvis jeg dør. Fuck! Løb flyv! Nej, Patrick, gå nu derind igen. Jeg springer ikke. Kun for sjovt. Jeg vidste, du ville løbe, hvis jeg satte. Der er en.